Det er dog ikke alle, der har opgivet dansk landbrug. Oven i købet er der nogen, der holder humøret højt. Og den præstation er en familie i Thy blevet belønnet for. I denne weekend fik de nemlig Thy Husmandsforenings humørlegat. Det er ren Morten Kork hos den prisbelønnede landmandsfamilie. Vi har det godt. Vi har fået det, som vi vil have det. Det er 9 år og 3 børn, siden Kristen og Lone Hørbak sagde ja til hinanden. Gården på Liggenvej købte de i 1995, men de har før drevet landbrug på deltid. Dengang arbejdede Kristen Hørbak samtidig på slagteri, men det er kvittet nu. Det er mere frit, og altså, der er lige så mange timer, men man bestemmer selv tempo. Det tempo, familien kører i, er højt. Lone Hørbak er både bondekone og bankassistent. Hvordan får de det til at hænge sammen? Ja, først så er det meget vigtigt, at man kan hjælpe hinanden. Og det er egentlig det, vi opdrager vores børn til. Og være gode til at hjælpe, og de skal være med i det, der foregår hele tiden. Hun sætter os til at dække bord og gå ud på mødingen. Ja, og hente mælk. Du har jeg aldrig fri? Jo, nogle gange, så kan vi godt få fri. Kibar. Ja, der er nok at tage fat på, men det slår dem altså ikke ud her på gården. Alligevel kunne vi ikke dyre os for at presse gårdejerne til at fortælle os om en rigtig træls dag. Det kan være en dag, hvor Kristen han ikke er færdig i stallen. Og hvis vi skal i byen til et eller andet aftalt tidspunkt, og børnene de er møgbeskidte og driller hinanden. Der kan være noget vand, der er gået utæt. Og det havde vi for eksempel i går, der var der en vandtrug, jeg gik over, så rendte der vand hele vejen ned ad gang. Så det er jo en dårlig dag for at begynde på, men så, når man får det væk, så er dagen da god igen. Ja, hvad skal man sige til sådan en optimisme? Tillykke med humørlegatet. Ja, en landmand, der har bevaret humøret.